Og så i dag, så laver vi Hyperblock. Vi laver Piaggio Allship type 3 blok. Vi skal indstille tænding, og så skal vi måle squish på cylinderet. Det er MHR T6 fra 2006. Det skulle jeg lige sige, fordi det er ret tough. Vi skal i hvert fald have indstillet Italkittet. Og så skal vi have nye pinbold i, fordi de andre, de er for kort. Ja, Piaggio er noget bedst. Ja. Lige inden vi begynder, så kan I lige hurtigt se maskinen, vi er i gang med. Det her, møglige her. Ja, vi skal lige have lavet beslag til køler og så videre. Hvis der er nogen, der vil købe sådan en indsugningsforstærker, så siger jeg bare til. Vi skal ikke bruge det. Men ja, det er den her. Så ja, lad os bare lige komme i gang. For den liquid nok, det kan jeg godt fortælle, den gør. Ja. Hvis I vil købe sådan en 13 nåleleje her til sådan noget 94 rosa og så videre, så kan I bare købe det, for det var en fejl at købe det. Så ja. Hvis nogen af jer skulle undre sig sådan, hvad der sidder på den her, så er det ved Simonini Hyper Racing, og så den der V8-udstødning. Fra Kina eller sådan noget. Ja, jeg ved ikke lige helt, hvad der sidder. Det går fra 65 kubik til 120, og det rykker fandme, kan jeg godt fortælle dig. Jeg ved ikke lige, hvad der sidder sådan vario og sådan noget i. 22 mm karburator, vario-side, det ved jeg ikke, skidt om det. Og så har den fået sådan en fin digital speedometer her fra Ali. Og det kører bare. Yes, og sportsforgaffel og hele muligheden. Ja, pisselækker forgaffel. Så det spiller bare. Så chat, det er sådan lidt det, du skal lade være med at gøre på et Sport Pro. Du skal i hvert fald ikke bore i det. Ej, lad være med det. Det er ikke så smart. Men jeg tænker, at folk lige gerne vil høre sådan, hvad er opsætningen egentlig sådan, lige ud over de der MHR? Der er MHR vandkøl selvfølgelig. Så sidder der Italkit, VL13 membran, bagudvendt med lossistus. Fandt der ellers dobbelt endurance krumtap. Man låser i MHR variator. Polini Evolution 3G. Kobling og koblingsklokke også. Ja, det er rigtigt. Nej, udgået Polini koblingsklokke. Ja. Og hvad har du af carbo? Og man låser i Kevlar rem, og så er der 23 mm Polini på. Du skal opgradere til en 24, og dem der bruger 28 til Vejpro, de mongoler. Det er rigtigt nok. Tag den med max og en Devo. Ja, vi får lige skruet de gamle pinbold ud, og så vender vi lige tilbage. Okay, det er en halv time senere. Vi har fået 2 pinbold lige nu. Fordi det er noget pis. Ja, vi har fundet ud af, at vi havde pinbold. Det er ikke sat 2 mongoler til det. Men ja, det går. Så det er fint. Okay, så er alle pinbolde, de skulle sætte i nu. Nu står han lige og rengør det der tøsecylinder der. Ja. Så vi får lige smasket det på, og så på med noget udstødning, og prøver vi lige at sætte det på sikken. Nå, hvad laver du så nu? Nu putter vi topstykket på. Så putter vi dem her på, fordi jeg ved ikke hvorfor, men det gør vi. Og så skal vi bare indstille det skide bøsse Italkit der. Det bliver pissefedt. Og så er det bare på med blokken, og så forhåbentlig at den kan starte. Ja, det skal den meget gerne gå. Sådan der. Nu bruger vi ikke lige det rigtige fra Polini, fordi at, skal vi til at skære pinbolden til, og det er fandme for dårligt til. Ja, det magter vi ikke. Nej. Så. Det er sådan lidt Fortnite-agtigt. Så vi kører bare sådan her. Så. Vi kører god gamle stil. Men fanden har puttet en skrue der i?
Det er max, der er også ja, det er sgu nok max. Nå, vi vender lige tilbage, når vi har fået skruet det her lort på, og skal til at installere EtherKit, så kan I lige se, hvordan man gør det. Nå, vi fandt ud af, at de der bolde der... det er på lille begge Evo, jeg har købt, fordi at der var også MHR, den bold derinde med, at de koster sådan 250, så var jeg sådan lidt nær. Ja, nå, vi kunne godt få de her lorte nogen på alligevel. Så ja. Det gør jo. Når jeg lige får kontekst, grunden til, at vi sådan står med lortet her, det er fordi, vi har skiftet ud krumtopslejer og simringen og så videre med nye Stage 6 stålstyrlejer. Så nu får han bare lige spændt det lort her, så skal vi lige få indstillet det EtherKit der. Så sætter man sin Busetti tændingsmikrometer på. Køb den ven, eller køb det, eller lån den ven, et eller andet lort. Det er ligegyldigt. Skruer du bare helt i, og så hvis jeg var dig, så havde jeg sgu nok... Bum. Så havde jeg sgu nok taget en 17, tror jeg det var. Og så vil jeg bare lige spænde en lille smule på. Ikke meget. Ligesom du vil gøre med tænder. Bare lige til det bliver hårdt. Sådan der. Nu skal jeg bruge en flade. Lægge, hvor der er en flade. En flade? Der hvor du sidst lagde den? I mine bukser. Ja. Der var ikke nogen flade i mine bukser. Har du en flade i dine bukser? Nej. Du har en fatning. Nej, den glemte jeg derhjemme, så... Den ligger sgu på mit skrivebord. Pis. Skal vi tage hånden? Så kigger vi på hånden. Ja. Så har vi den pis fine lortemaskine her. Crazy VGA her. Dejlig udstødning. Kan jeg skyde flammer? Gammel og lortehånden og siben. Fandt du den? Jeg fandt noget, der var bedre. Og hvad er bedre? Den her. Good boy. Så skruer man den her mere eller mindre ud, til det bliver helt løst. Nu er det faktisk lidt dårligt at bruge den her. Sådan der. Nu er det løst. Så skubber man den her helt i bund, som man kan se. Den er helt i bund. Ja. Og som I kan se, så for jer, så skulle I nok putte bagplade på, så den her på bagefter. Men det har vi allerede på. Vi har allerede den her på. Og hvis I skal have den her af, så er der en aftrækker. Den kører man også bare på speederen for 200 kroner. Eller sådan noget. Men vi skruer lige den her løs. Låner den. Ja, eller låner den. En god tur, hva'? Kør til Helling. Ja. I regner. Jeg vil give den gratis. Nu kan I rykke på den her. Den skal selvfølgelig gå efter den røde streg her, som I kan se, men det kommer vi til senere jo. Den skal gå efter den, og det samme på EtherKittet. Den sidder lige der. Nu har jeg så lige glemt at filme, men det vi har gjort, det er, vi har taget tændingsmikrometeret på. Vi har også bare lige spændt det fast med en 17'er, og så bare lige en lille hak, bare lige ligesom tænder meget lidt skal det på. Så har jeg skruet den her ud, vi har bare lige løsnet den. Så den her, den skruer du 2 omgange rundt, indtil den går fra 0, den er formentlig allerede skruet helt ind. Den står på 2 til starten, så går du den hen på 0, så skruer du den 2 omgange rundt, så den står på 0 igen. Og så skruer du den, så bagefter kører du krumtoppen rundt. Den her pind her, den skal være helt inde, før du kører krumtoppen rundt. Kører du krumtoppen rundt, indtil den så har skubbet pinden op. Den er så skubbet pinden op, så bagefter går krumtoppen frit. Det gør den her, som man kan se. Den skubber ikke på pinden. Den gør ikke noget som helst. Så den gør ikke noget. Vel, så bagefter, så skruer du så den her rimelig fast. Ikke ligesom den anden. Nu sidder den. Det er ikke meget, men den sidder. Så bagefter, så gør du det her. Det er, at du skruer den her 1. Du skruer EtherKittet 1 eller 1,4 før top. Så skruer du indad.
Så den står på 0 lige nu. Det du så gør, du skruer den en omgang ind. Nu står den på 0 igen. Så skruer du den hen på 4-tallet. Nu står den på 4-tallet. Og det skal line op med præcis mål. Så når du har kørt den 1,4 gange rundt, så er det jo 1,4 mm. Den står præcist. Ja, 1,4 mm før top står det her nu. Så drejer du så krumtoppen rundt lige så stille, indtil du så kan mærke, den rammer. Der ramte den. Jeg ved ikke, om man kan høre videoen, men den ramte. Så tager du så lige din krumtop tilbage. Ikke også? Sådan der. Okay, så egentlig, så vil man skrue statoren i, og så vil man sætte den herude for den der. Det passer ikke. Så vil man trække den kvart omgang tilbage. Ikke trække den frem, for så går du så op i den her. Det er for det første ikke så godt for din krumtop, men heller ikke for selve den her og sådan noget. Så skruer den lidt tilbage. Bare lige en kvart omgang. Det er det, I vil gøre i hvert fald. Og så vil I så spænde den her på. Men det er ikke det, vi gør. Vi tager den bare, krumtoppen bare op, indtil den rammer. Kan I høre den rammer? Så det vi skal gøre, det er at skrue dem her i. Det er så også det, I skal gøre her bagefter. Og så kan I skal så tage den her rundt, indtil den så liner op med den her. Kan I se, hvor den gør det? Den liner perfekt op. Så skruer vi det her ting her i. Så tager man en 4 Umpaco. Sådan der. Nu har du indstillet dit e-talkit. Det du gør, det er, at du tager en 17 top igen. Træk den her af. Sikrer sig. Den står stadigvæk 1,4 før top. Og så skruer du den ud. Ja, så må jeg undskylde for den dårlige forklaring, men... Ja, det er ikke tit, vi leger med e-talkit, så altså... Det er nok lidt åndssvagt forklaret, men der er mange andre videoer, I kan gå ind og se, der er forklaret i e-talkit og så videre. Men hvis I stoler på den her, så er det lavet ordentligt. Jeps. Men det er lige det, vi når for i dag. Der kommer nok næste video, det bliver nok første start-up på den. Det håber vi i hvert fald på. Men det bliver lige det for i dag. Så følg med næste gang.